Som massør og skadesterapeut, så er jeg lidt træt af, når folk kommer til mig med den klassiske kontorspænding, som sidder lige mellem skulderbladet og ryggraden, fordi det er lidt for nemt at løse. Her har vi skulderbladet, her har vi ryggraden. Hvis smerten sådan strømmer ud fra skulderbladet her, så ser vi bare på forsiden, og så har vi den diametrale modsætning. Så typisk lige oppe i midten, så er det simpelthen bare øverste del af brystmuskulaturen. Og på samme måde, så kan vi følge brystmuskulaturen ned. 1, 2, 3, 4 eller 5, i forhold til om du har ondt 1, 2, 3, 4 eller 5. Tryk i de her 5 retninger på. Det er lidt som om det er en guitar, hvor den ene streng ikke er tunet rigtigt. Så det er den spænding, som sidder og driller din skulder om på ryggen. Så hvis du tager en tennisbold, eller endnu bedre en lacrossebold, finder en dørkarm, stiller dig op i dørkarmen, lige under, det klipper ud, under den guitarstreng, der gør nas, læner dig godt ind på den, og så venter vi på, at smerten fortager sig. Det her, der gør nas. Det er meningen. Så begynder smerten at aftage. Så er den passive spænding, der sad i muskulaturen, sluppet. Det vil sige, at din ryg burde være fri igen. Prøv det. Hvis du fandt den her lille video informativ, må du meget gerne like og subscribe. Så kommer der mange flere videoer i forhold til at blive klogere på kroppen, hvordan vi behandler smerter og undgår, at de kommer tilbage i fremtiden. Jeg er Aslak fra Styrkestudiet. Hej.